og Rasmus Plads. Tak. Jeg hedder Rasmus og har læst fysik her ved Aarhus Universitet og lavet en PhD, og nu underviser jeg ude på Risskov Gymnasium i fysik og matematik. Allerførst lavede jeg en PhD her på universitetet i teoretisk fysik, hvor jeg virkelig fik lov at nørde det fysikfaglige. Og så begyndte jeg egentlig derefter i et vikariat med at undervise, og fandt ud af, at det var meget sjovere at stå i et klasselokale, hvor man kan interagere med eleverne og lære dem noget, og man kan se dem udvikle sig, kontra her på universitetet, hvor jeg måske lidt mere har siddet og siddet på computer en stor del af dagen, som er en sjov på en faglig fordybelsesmåde, men er knap så tilfredsstillende i responsen. Jamen, meget af det, jeg laver som gymnasielærer, er jo at formidle det fysikfaglige stof, som man kan sige. Jeg skal selvfølgelig have den faglige viden, og når vi laver forskellige projekter, som SAP'er og flere faglige forløb, det der nu har afløst det gamle AT, så skal vi bruge den fysikfaglige viden for ligesom at kunne formidle det. Så det er vigtigt at have et stort fagligt overskud for at kunne formidle det. Så det råd, jeg gerne vil give til nye, at de skal nyde det og gøre det, som de synes er spændende. Så kan man sige, at hvis man fordyber sig i spændende emner, så tænker jeg, at man nok skal finde noget, der passer ind. Tak for det. Tak for det.